Du tager det helt roligt. Så men jeg har fået lov til at overrække den her til dig, og vi vil sådan set gerne give dig et lille billede. Sådan så du kan mindes kokkeklubben hernede, når du kigger på den. Er det formanden? Nej, det er jo ikke en skræmmekampagne. Så den her skal jeg overrække til dig fra alle medlemmerne, faktisk, mere eller mindre. Du skal nok få et kort, hvor det står på, hvem det er, der blandt andet har givet til det. Men jeg vil gerne give dig et billede, som du kan tage med hjem og hænge op. Synes du ikke, det er pænt? Det er flot. Ja, er du ikke glad ved den? Det er da rigtig nok. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er jo det, man kalder sådan en vandfontæne. Det er noget med, at vandet det så løber ned der. Eller sådan noget. Nu skal du ikke gå hjem og begynde at sætte vand på det der. Okay. Nej, fordi så er billedet der ikke ret. Der er brusanvisning? Nej, der er ingen brusanvisning til. Så, men ville du ikke hellere have haft en i natur? Det kan jeg ikke vide noget om, fordi... Nej, det er også rigtigt. Men den her kan jeg ikke sætte vand til. Nej, det kan du ikke. Jamen, jeg tror, at der måske er en, vi kan få sat vand til. Måske. Det kunne da være, at det er lykt. Hans, er vi leveringsdygtige, hvad det angår? Hans Jørgen, han er ikke helt tilfreds med det billede, der kan jeg godt høre. Det er tungt, jo. Ja, det er... Nu skal I hvert fald... Nu skal I ikke tage der i hvert fald. Ja, det er 5 år siden. Ja. Jamen så selv bare... Ja. Så må han jo selv finde ud af, hvordan han har fået den hjem, jo. Så ja, sådan... Det koster 5,0. Ja. Jeg kan godt se, at det er lidt upraktisk. Men I behøver jo lige have stillet den midt igennem gangen. Hans Jørgen, det er en vandfontæne. Vi var lidt spændt på, om vi i det hele taget nåede at få den frem til i dag. Ja. For den kommer direkte fra Tyskland. Jeg var så heldig, da jeg kom hjem hernede fra i går aftes. Der stod kassen så udenfor. Så jeg synes, du skulle have både billedet og vandfontænen. Og den skulle næsten være samlet. Hvis det er, at du ikke helt kan få det til at fungere, sådan noget, så skal du bare spørge Karen. Fordi så skal hun nok finde ud af at løse det. Men tanken bagved det var, at når du nu engang får liv i vandet, og det risler, og lyset tænder om aftenen og så videre, at du så kan sidde stille og roligt og tænke tilbage på alt det, du har udrettet her i kokkeklubben, og så tænke på alle os andre, fordi jeg tænker, at vi vil tænke på dig, som 40 år, ja, det bliver nok også som 50 år i klubben, men det skulle være sådan, så du ligesom fik et eller andet, der skulle minde dig lidt om, at du havde været kasserer her i 40 år. Der følger lidt mere med. Ej, Jørgen, sådan er jeg ikke. Jeg kunne godt høre, at du sagde, at det er jo vand, men det er det altså ikke. Der er et gavekort her ud over det, og det koster lidt med strøm og sådan noget der. Så der er vedlagt 1800 kroner også, som du har til at kan betale noget af strømmen med. Så det er fra alle, og vi... jeg er slet ikke i tvivl om andet, at jeg kan roligt sige, at alle vil sige dig tak for alt det, du har gjort for klubben. Tak for det.